Hej, jeg hedder Anne-Marie Andersen, og jeg er lærer her på Humlebæk Skole Udskoling, hvor jeg arbejder på biblioteket. Jeg brænder for førstehjælp, og jeg vil rigtig gerne ud og lære børn at lave førstehjælp, fordi jeg mener, at det er i folkeskolen, at de skal lære det. Så derfor så vil jeg gerne komme ud og lave førstehjælp med børn. Og det er alle aldersgrupper, lige fra 1. til 9. 10. Og der er altid noget, man kan lære. Der er både hjerte-lungeredning til de store. Jeg har en hjertestarter, jeg kan tage med. Og til de små handler det om sådan praktisk ringe til en ambulance og rense sår og lægge forbindinger og i det hele taget bevare roen, hvis man er ude for, at der er nogen, der kommer til skade. Kontakt mig her på hjemmesiden, så kan vi ringe sammen og aftale, hvad det er, I har brug for, at jeg kommer ud og lærer jeres børn.